hjælpe bror, for jeg er en tinsing, og jeg bor alle sammen i en æske. And this little fellow is a steadfast tin soldier, der standhafte tinsoldat, den standhaftige tinsoldat. Og så er historien om fatter, der tager til markedet og bytter en hest bort for en ko, som han så bytter til et får, som han bytter til en gås, som han bytter til en høne. Og hønen, den bytter jeg bort for en sæk. Med røgne ævler. Nu må jeg høse dig. Hvad fatter gør, er altid det rigtige. Og så snakker vi ikke mere om det, men derimod om den lille bitte pige med det meget store hjerte, som skrubtussen vil giftes med. Tommelise, Døjmelinchen, Thumbelina. Jeg har fundet en lille manøvren til den nydeste lille sommerfugl, og den anden en tur kan blive op, og vi kommer raske sted. Og hvor så er vi, så de små fugle i buskene, og synger hvilken nydelig lille jomfru, for jeg er kun én tomme lang. Hun er kun tommelfinger stor, lille nord, som et plor, men det gør bare ikke spor. Hun er her, Tommelise, Tommelise sejler på sit blad. Sommerfuglen ser, hun er smuk og glad. Det gør ingenting, du er så lille, man siger øj. Dit hjerte er så stort som var, dit hjerte er så stort som var du 10 meter høj. Hyrt inden og skorstensfejeren er gjort af porcelæn, og de elsker hinanden, fordi de begge to, når alt kommer til alt, er lige skrøbelige. This is a love fairy tale. The shepherdess and the chimney sweep. De hirden und der Schornstein feger. Jeg tror, jeg vil bede dig, at du skal komme med mig ud i den store hvide verden. For her kan vi ikke blive. Jeg ved, hvad du vil. Lad os straks gå. Men har du betænkt, hvor stor verden er? Det har jeg. Min vej, den går gennem skorstenen. Og øverst oppe er der et hul ud til en stor hvid verden. Det ser sort ud. Men se, ovenover skinner den dejligste stjerne. Det er alt for meget. Det kan jeg ikke holde ud. Verden er alt for stor. Nu må du gerne følge mig hjem igen. Det er, som du holder noget af mig. Jeg kan ikke andet end at følge dig. I en slåsning har kærligheden fundet på. Trygt og i ro. I en skorsten har kærligheden fundet på. Det gjorde den hos de to. I en skorsten har kærligheden fundet på. Der vil den gå. Trygt og i ro. I en skorsten har kærligheden fundet på. Det gjorde den hos de dansende danse. Og den lille havfrue, der måtte give sin underlige stemme bort i plant, for således at komme op over vandets spejl for at lede efter den prins, som hun elskede af sit hele hjerte, men som hun dog aldrig fik. The Little Mermaid, de kleine mere jungfrau. And it is absolutely true, one little feather can easily become five hens. Ja, der sidst var haft i kvarv, så andre kleine fætter kunne jeg like fra fyne af verden. Ja, det er ganske vist, at en lille fjer nok kan blive til fem høns. Og så mangler vi vist kun den grimme ælling. Der! Se sig i vandets spejl. Hurra! Han var ved en flok ved svane.
Fischfilet aus Frucht, Hochsee, Andersen, Abrupt. Sie achten die Sachling, das ist nicht Endleis, den Föhler Anguck an.